Her fra pilen har vi så udsigt til Limaen, hvor Mathias han står og fighter sin første laks. Og jeg kan se farmanden, han er klar med nettet. Klokken er 5:30, mandag aften, lige på falderæbet. Her står Mathias, fighter sin første laks. Den er ikke lige sådan at få ind. 20 fod ind, 50 fod ud og dybt. Og af og til, så kan vi godt nok se en stangspids, der krøller lidt meget. Så vi er spændt på at se, hvad der er, han får op. Der er nu gået over en halv time, og Mathias han fighter stadigvæk. Bare får ikke lov at røre stangen. Kan selv, vil selv, skal selv. Den har været tæt på flere gange. Vi har set både halefinden og rygfinden. Men den vil ikke rigtig komme tættere end 2 meter fra båden. Så dykker den bare igen. Så vi igen lige finnerne op ad vandet. Martin er klar, så den må snart efterhånden være tæt på. Nej, nu tror jeg sgu, den stak af igen. Ja, den løb sin vej. Så er der ved at være gået 3 kvarter, og Mathias han kæmper stadigvæk. Den var ellers lige ved at være der før, men så dykkede den igen. Men Mathias han kæmper videre. Jeg tror, han har lange arme i aften. Og Mathias fighter stadigvæk. Den er godt nok sur. Nu er den stukket 200 fod ud. Og totalt overskudsagtigt at give mig thumbs up der. Og den løber igen, kan jeg høre. Den bliver ved. Den bliver bare ved. Den stikker bare af. Gad vide, hvem der er mest træt bagefter. Mathias eller fisken? For nu har han fejlet over en time. Så er det ved at være tid til at få landet den fisk der. Og der var den sgu. Yeah! Hold da kæft, den er flot. Jeg tror, jeg har en meget, meget glad dreng nu. Hele hans Bornholmertur, den er reddet. Mathias er simpelthen så glad, så han står og tuder over på båden. Jeg tror slet ikke, han kan overskue, han har fået sådan en stor fisk. For han er helt færdig. Det er de største og vildeste glædestår, jeg nogensinde har set. Er den kæmpe? Hold da fest. Og den her, ja. Og far, du sagde, det var en 8. Det tror jeg ikke kan gøre det. Kæft, hvor er den flot. Nå, så skal fisken vejes. Og vi ser, om vægten er stor nok. Oj, hvor sækken. 11,5 kilo. Ja, det er sindssygt, det der. Og her er så 11,5 kilo. Fightet igennem en time, helt alene, og faktisk over en time, helt alene, Mathias. Flot fisk, Mathias. Kommer Mathias så med sin første laks, som han selv har kæmpet i over en time for at få ombord. 11,5 kilo og 105 centimeter. Der skal lægges kraft i at slæve det. Og Mathias han kæmper sig gennem havnen op til rensebordet. Vi har tilbudt, at vi kan rense ned ved båden og tage affald i en sæk, men Mathias skal han op til rensebordet. Jeg tror, at alle i havnen lige skal se, at han har fanget den, før den bliver sprættet op. Stolt er man jo.